Hej, det var egentlig min kollega, der for cirka et halvt års tid siden fik mig overbevist om, at det var en god idé at købe en Tesla. Og siden da, jeg købte Teslaen, og siden da, der har jeg så forsøgt at overbevise ham om, at det er en rigtig god idé at håndvaske sin bil, i stedet for at køre i vaskehallen. Han har prøvet, men han er altså ikke helt overbevist endnu, fordi han ringede til mig og sagde, så, nu har jeg købt en højtryksrenser og noget skum, og nu har jeg prøvet at komme det på, men jeg synes sgu ikke, den bliver ren. Og så siger jeg, jamen du skal jo også bagefter, så skal du med en vaskehandske og shampoo, og så skal du tørre den, så skal du give den noget voks og sådan noget. Og så siger han, det er alt for besværligt til mig. Så kører jeg sgu bare ned i vaskehallen og tager de vaskehalskriser, der nu kommer med. Men nu har jeg faktisk fundet en måde, hvor jeg måske kan overbevise ham, fordi i dag, der vil jeg teste et nyt, i hvert fald for mig, produkt, eller en produktserie fra nogen, der hedder Autoglym. Det, de har gjort, det er, at de har lavet sådan en treenighed, nærmest ligesom når man laver italiensk mad. I ved det der med, at til kødsovsen, der skal løg og gulerødder og bladselleri, og så bliver det til sådan en treenighed. Det har Autoglym også lavet, og ideen er, at i hvert fald ifølge deres marketing, eller måden de markedsfører deres produkt på, det er, at det nærmest er en håndvask uden hænder. Det vil sige, at man skal ikke gøre ret meget arbejde, man kan bare sprøjte nogle ting på, og så vaske det igen med sin højtryksrenser. Og det tænker jeg, det må være super godt til min kollega, som har en hel masse børn, og derfor så synes han ikke, han har så meget tid til at vaske bil. I princippet så siges det, at det her det skulle kunne gøres på en halv time. Og så kan det godt være, at der er nogen, der siger, at det tager kun 10 minutter hen i vaskehallen. Ja, de gange, jeg har været hen i vaskehallen med nogle af mine gamle biler, der synes jeg, så har der været en kø og et eller andet, så har det sgu taget en halv time alligevel. Lad os prøve at se, hvad det er, jeg har købt. Og jeg skal understrege, at jeg har købt og betalt selv. Jeg har altså ikke nogen sponsorer, så jeg køber alle mine ting selv, og det går helt fint. Det første produkt, det hedder Polar Blast. Og det er måske ikke så nyt. Det er sådan en type skumforvask, som vi kender. Man kommer det i sådan en skumsprayer som den her, og sætter det på sin højtryksrenser, og så giver man bilen en ordentlig omgang skum. Og ideen med skum, det er, at det kan være med til at løsne det snavs, der er på bilen en lille smule. Sådan at når man skal lave den der kontaktvask, så sidder der ikke så meget møg på bilen, som man fedter rundt i og dermed risikerer at rise lakken. Nu den her bil, den er vasket for godt en uge siden, men den er altså møgbeskidt, når man kommer tæt på. Og den har kørt, efter den har været vasket, så var jeg en tur i Sverige, lige syd for Göteborg, og så har jeg også været en tur i Horsens og spist bøf sandwich med brun sovs. Det smagte jo helt vildt godt, selvom jeg var meget modstander af at hælde sovs oven på en bøf sandwich. Nå, det er en anden historie. Så ideen med skumforvask, som sagt, er, at man løsner snavset, og så renser man af. Om vinteren, så kan man gå en lille smule mere aggressivt til værks, fordi sådan en som den her, den er det, der hedder pH-neutral. Så det vil sige, at der er ikke noget syre eller base i, som er krasbørstigt. Men om vinteren, så kan det altså være en god idé en gang imellem, og det gør jeg også selv, at bruge en, der er lidt mere krasbørstig og ikke pH-neutral for at få alt det der salt og vejfilm væk. Det har jeg haft gjort. Men som sagt, den er stadigvæk meget beskidt nu. Nummer 2, det er, at så tager man den her, der hedder Polar Wash. Og det er den, der er sådan lidt kontroversiel, fordi at normalt så kommer man jo bare noget shampoo ned i en spand, og så har man sådan en vaskehandske, og så kører man rundt med den. Ideen med den her, det er, at det skal også mokkes i den her skumsprayer. Og så sprøjter man simpelthen shampooen på bilen, ligesom man vil gøre med skum. Jeg har ikke prøvet nogle af tingene her, som sagt, men efter sigende, så skulle den ikke skumme så meget op som skumforvasken. Men ideen er, så ligger der sådan et lag af shampoo på bilen. Så siger de, at man kan tage en spand med vand i, og så en vaskehandske, og vandet, det skal man så bare bruge til at rense den der vaskehandske med. Og så tager man vaskehandsken, og så kører man den henover, hvor der er det der shampoo. Men man kan også, hvis man er doven eller har mange børn, så kan man jo egentlig bare spraye det her af. Jeg tænker, at vi prøver faktisk begge dele i dag. På den ene side af bilen, så kører jeg fuldstændig håndfri, og på den anden side, så giver jeg den lige med vaskehandsken oven det der shampoo. Nu skal det siges, at vejrguderne, de havde lovet, at det blev gråvejr i dag. Og gråvejr er altså det ideelle vejr til at vaske bil. Skal være lidt mere opmærksom, når solen skinner, fordi så kan sådan noget her hurtigt tørre ud. Og der er ikke nogen som helst af de kemikalier, der kommer oven på de bil, som må tørre ud. Sådan er det bare.
Så det skal vi lige være lidt opmærksom på. Nå, den sidste del af treenigheden, det er den hersens, der hedder Polar Seal. Og det er sådan et produkt, som du også kommer i den her. Og så oversprøjter du simpelthen din bil med det, og så lige umiddelbart efter, uden nogen ventetid, så renser du det af med højtryksrenseren. Og det lægger så en film ovenpå på din lak, som beskytter i et stykke tid. Jeg ved ikke, hvor lang tid de siger. Jeg tror, det er noget med en måned eller to, de siger, at det holder. Det er sikkert også fint. Det holder ikke hverken ligesom en coating i mange år, eller som en god voks. Det er heller ikke meningen. Så det er meningen, at det skal holde imellem vaskene. Og det får simpelthen, det gør overfladen en lille smule mere glat, så vandet det perler af, det man vil se, og møget det har en lille smule svært ved at sætte sig fast. Så med de tre ting, så skulle man sådan set på relativt kort tid have en helt ren bil. Det må vi jo så se, om den bliver. Jeg synes, der er 2 ting, som vi skal gøre mere, fordi jeg ved, at om foran på bilen efter mine ture i Sverige og Horsens, så er der altså en hel masse insekter derom. Og det tænker jeg, at vi skal hjælpe lidt. Men det skal igen være det skal være på den håndfri metode. Så det første, vi gør lige under skumforvasken, det er, at vi tager det her Active Insect Remover. Der findes 100.000 forskellige brands af det her, så det er ikke fordi, jeg specielt promoter det her brand. Jeg har bare brugt det i lang tid, og synes egentlig, at det er godt. Og nu skulle jeg prøve den her nye serie med de her 3 produkter. Der findes rigtig meget andet. Jeg har også prøvet meget andet. Noget er godt, og noget er skidt. Og jeg vil ikke sige, at den her er hverken den bedste eller den dårligste, men jeg kan meget godt lide det. Og så er der til julen, og det er måske knap så vigtigt på sådan en Tesla her. På andre biler, jeg har sådan en lille MX-5, der står om bagved her, den kan man ikke se for den der store skrummel af en Tesla. Men der bruger man jo bremserne, og især hvis man skal køre lidt sjovt på de små veje. Den har sådan nogle sportsbremser på, så der kommer rigtig meget bremsestøv fra dem. Bremsestøv, det indeholder sådan en masse små metalpartikler, der godt kan sætte sig lidt fast. Så bruger man så noget fælderens, og den her, den er også ny fra Autoglims. Den skal faktisk også teste i dag på Teslaen her. Fordi den kan efter sine 2 ting. Både så kan den løsne de der jernpartikler, eller opløse dem, og så kan den faktisk også rense fælgen. Og ideen skulle igen være, at man bare skal sprøjte det på, og man ikke behøver at gå med hverken pensel eller børste eller noget som helst. Og så kan man bare skylle det af igen bagefter. Så det må vi prøve også, og det kommer vi også ind under den første omgangsskum. Nå, men skal vi ikke bare se at komme i gang? Jeg tænker, vi kan lige prøve at tage kameraet og så gå en smule rundt, fordi det kunne godt ud, som om den ikke var beskidt, men altså, når man kigger hernede ad siden, så er den jo faktisk møgbelortet, den her bil her. Om bagpå her, den er støvet og beskidt og alt muligt. Og især hernede i bunden. Det er det, vi skal se, om vi kan få af. Og så var der de der insekter, der sad heromme foran. Det ser jo heller ikke særlig godt ud, vel? Nå, men nu har jeg fået gjort mine ting klar her, så må vi jo lige skynde os lidt, så ikke det tørrer ud af solen her, ikke? Først det her på hjulene. Så var det insektfjerneren. Så er vi lige så stille her foran. Og så er det, vi skal skynde os lidt inden, at det der sådan, det tørrer ud. Så det gør vi med det samme. Så kommer vi noget skum på her. Og det er blandet 1-5 ifølge opskriften. Nå, men så er kunsten at lade det sidde så længe man nu overhovedet kan, inden at solen tørrer det ud. Og det må vi lige holde øje med. På den anden side er der skygge, der er det ikke så slemt, men her der er det allerede begyndt at tørre lidt ud, så vi skal nok snart skynde os og få noget vand på. Den kvikke seer vil se, at jeg har sat vinduesviskerne herop, og det er altså ikke noget med, at jeg bare har hævet vinduesviskerne og fået dem derop. Der er faktisk en funktion inde i servicemenuen, hvor man kan få vinduesviskerne til at køre derop. Så det er fint.
Hvis man kommer lidt tæt på hjulet her, så kan man se, at det der sådan, fælderens med det der kemi, som opløser jernpartiklerne, det bliver aktiveret ved at blive sådan nærmest lilla. Og nu er der som sagt ikke så meget på den her, fordi at man bruger ikke rigtig bremserne så meget på sådan en Tesla andet, end når man lige skal sørge for at massere dem lidt. Nå, men det er tid til at få det her af nu, inden det tørrer ud. Nå, så fik vi renset det der sådan skum af, og så ved første indtryk, så er det jo sådan, det ser nærmest ud som om bilen den er ren, og man tænker, sådan, nu behøver jeg da overhovedet ikke gøre mere. Men lad os lige prøve at se en gang. Jeg har taget sådan nogle vatrondeller her, så kan vi jo lige prøve at se dernede, hvor jeg ved, bilen var beskidt, og se. Det er faktisk ret imponerende. Prøv at se her en gang. Ja, det er jo lige før, man kunne være doven og sige, at man ikke skulle. Nu prøver jeg lige om på den anden side herom. Eller på bagsiden her, hvor jeg ved, at den også var møgbelortet. Det er jeg faktisk meget overrasket over. Der var masser af møg på bagsmækken, så hvis man har mega travlt, så behøves man jo ikke mere. I hvert fald, hvis lakken den er beskyttet indenunder. Nu kan I måske se, jeg ved ikke, om man kan se det på kameraet, men vandet perler sådan lidt af. Og det er fordi, min bil den har noget lakbeskyttelse. Den har ikke coating, men den har noget lakbeskyttelse, jeg har givet den. Så hvis man havde mega travlt, så kunne man måske godt lade være med at gøre mere. Men nu skal vi prøve den der shampoo. Så jeg blander lige noget shampoo, så er jeg straks tilbage. Nå, så fik jeg blandet det shampoo, og i beskrivelsen der står 50-50, så det er det, jeg har gjort. En del vand og en del shampoo. Og så, man kunne måske ved første øjekast tænke, hold da op, det er godt nok meget shampoo. Jeg plejer bare at komme et par dråber i sådan en stor spand. Men man skal huske på, at der kommer vand fra højtryksrenseren ned igennem det her og bliver blandet med det. Så det, der kommer på bilen, det er ikke en 50-50 blanding. Nå, lad os få det kommet på, inden at det hele står tørret op. Nå, så kom der lige en sky. Det var sådan set dejligt, fordi så kan det jo forhåbentlig sidde lidt længere. Første indtrykket, inden jeg overhovedet har set effekten, det er, at det skummer mere, end jeg havde forventet. Der stod i beskrivelsen, at det ikke vil skumme så meget som forvasken. Og gør det måske heller ikke, det er ikke så tyk skum, men det sidder der godt. Nu prøver vi så, i hvert fald på den ene side, lige at bruge vaskehandsken til at få masseret det sidste møg af, selvom at vi kunne se på den der vatfætter, at der faktisk ikke var ret meget møg. Nå, lad os prøve en gang. Kan vi jo tage den ene halvdel her om foran, hvor der kom det der sådan, insektfjerner på. Så kan vi lade den anden være uberørt. Der står jo også i beskrivelsen, at man kan med fordel, at man skal holde øje med, hvis det her shampoo er ved at tørre ud, så er det en god idé at lige komme noget mere på, så ikke det sidder og tørrer ud. Nu skynder vi os lidt her.
som sagt, jeg var meget overrasket over, hvor meget møg den der forvask egentlig tog af. Så det er jo gode tegn. Det føles helt forkert at gøre det på den her måde, når man altid har været vant til at komme shampoo på med den her handske. Den glider helt fint hen over lakken. Der er masser af shampoo på, så jeg tænker ikke, der er noget at være bekymret for overhovedet. Og hvis der er, så må jeg jo maskinpolere bilen. Jo. Får vi se. Så nu er det ved at tørre op det her, så må jeg hellere komme i gang med at få det sidste renset af. Nå, så fik vi skyllet shampooen af, og på den ene side, der brugte jeg som sagt vaskehandsken, og på den anden side gjorde jeg ikke. Nu må vi se, om det har gjort nogen forskel overhovedet, og om bilen den er blevet ren. Og så kan vi se, om det her, sådan, om de her insektrester, de er kommet af. De er altså kommet af i begge sider. Så det der, synes jeg sprøjtede på, det har simpelthen løsnet godt nok. Det er faktisk imponerende. Nu kan vi lige prøve at tage den her sådan, vatrundel her og se, om den er ren hernede, hvor den var beskidt ellers. Det er et godt sted her. Det ser sgu meget godt ud. Så ser vi herover. Den er helt hvid, der hvor den var beskidt før, og det var på den side, hvor jeg ikke har brugt vaskehandsken overhovedet. Nå, nu er vi kommet til det sidste step, eller jeg skal lige have blandet forsejleren, der skal på. Og det var den her sådan, Polar Seal. Og med den, der er det altså super vigtigt, at man virkelig vasker den der sådan, skummelanse rigtig godt, inden man kommer det her i, for det vil man ikke have blandet med shampoo. I kan se, at vandet det perler allerede af den her, så det kan godt være, at man ikke vil opleve den helt store forskel. Men hvis ikke man havde noget på i forvejen, noget lakbeskyttelse, så tror jeg, at man vil opleve en væsentlig forskel her. Men selvom at det perler OK af nu, så er det ingen skade til, hvis ellers bilen er ren, og komme noget af det her ovenpå. Så det skal vi prøve. Så fik jeg blandet Polar Seal 1-5, og så må vi jo bare få det på. Nu er der blevet skygge igen. Det er super godt, fordi så tørrer det ikke ud så hurtigt. Så jeg tænker godt, at jeg kan nå hele bilen, og så skylle af bagefter. Vi prøver. Og der står i beskrivelsen, at man ikke må komme det på forruden, eller skal undgå at komme det på forruden. Det er nok bare for sådan at better safe than sorry, hvis de skulle få et sagsanlæg. Jeg tænker ikke, at det gør noget som helst, men nu lader jeg være med at komme det på forruden, fordi min forrude er alligevel beskyttet med sådan noget fra Soft 99. Nå, vi kører. Det skummer også en lille smule op det her, men ikke så meget, vel? Taget, det må gerne få, for det gider altså ikke stå og vaske selv. Eller puse. Nå, det passer lige til en omgang. 200, hvad kom jeg egentlig i? 50 ml Polar Wash og 250 ml vand. Og det passer lige til den her bil. På den lille bil over, der kan man måske klare sig med mindre. Nå, nu skal vi have det vasket af. Eller skyllet af. Og her der er det altså vigtigt at få det hele af, fordi hvis først det får lov til at sidde og blive brændt af solen og sådan noget, og tørre ud, så er det ikke godt. Så vi skal have det af nu, og så skal vi have tørret bilen bagefter.
Nå, jeg skulle åbenbart bare have ventet lidt med at gå i gang med at vaske, for nu er det der gråvejr nærmest permanent, synes jeg. Nå, skib på det. Bilen den er ren nu. Nu sagde jeg lige før, at det er vigtigt at få bilen tørret af, og så tænker jeg, at hvis min kollega sidder og kigger med her, så tænker han, du står med en klud. Det kommer jeg altså ikke til at stå og gøre, det er ikke tid til. Men når man bor et sted, som vi bor her, hvor der er rigtig meget kalk i vandet, hvis vandet det bare får lov til at lufttørre sådan der, så er der 1 milliard pletter på bilen bagefter, som faktisk er lidt besværligt at få af. Så det skal væk, i hvert fald når man bor her. Nå, men vasken den har jo vist sig indtil videre, at det var faktisk ikke nødvendigt at bruge den der vaskehandske, medmindre at der sad noget genstridig snavs på, og det ikke bare var sådan en vedligeholdelsesvask, eller medmindre man er super duper kritisk. Så var der det der med at tørre bilen af, gå manuelt med sådan et tørrehåndklæde. Og hvis man ikke gider det, så har jeg et super godt trick, skal jeg vise dig. Sådan en fælder her. Den er god. Så kan vi lufttørre. Rammer helvede til, men fuck det. Den er jo ikke rigtig god til at komme ind sådan nogle steder som det her, ind under spejlen og sådan noget, fordi hvis ikke man gør det, så bliver du med at dryppe vand ud af der. Og det ser bare så træls ud, hvis nu bilen den er tør og lækker, ikke? Jeg vil jo godt turde garantere dig, at det her med at blæse bilen rent på den her måde, det fungerer altså kun fordi der er det der beskyttelse på lakken. Hvis der slet ikke var noget beskyttelse, og vandet ikke perlede af, så kunne du ikke blæse det rent eller tørt med sådan her. Nå, men det var håndfri vask af en Tesla Model Y. Det kan man selvfølgelig gøre på alle mulige andre biler, men nu er det sådan en, jeg har. Jeg skal helt sikkert prøve det på den lille derovre også, fordi den er altså også møgbeskidt. Og det er absolut ikke sidste gang, jeg bruger det der treenhedssæt fra Autoglem. Nu er lige gået rundt om bilen, og jeg så der var nogle få steder, men det var også sådan set min egen forglemmelse. Der var lidt insektrester her på spejlet, og ja, der havde jeg heller ikke sprøjtet insektspray på, så det er fair nok, at shampooen ikke kunne tage det. Det er super vigtigt at få taget de der insektrester, fordi hvis du lader dem sidde alt for lang tid, så ætser de sig altså ind i lakken, og så kan det, jeg vil sige, ikke gøre uoprettelig skade, men det kan godt betyde, at du er nødt til at polere din lak, hvis du skal have det væk, og det er selvfølgelig ikke særlig godt. Så få dem væk lige så snart du opdager dem og har mulighed for det. Min umiddelbare konklusion om produkterne fra Autoglem i den her Polar-serie, det er, at jeg er positivt overrasket. Jeg havde faktisk ikke forventet, at bilen ville blive så ren, som den ville blive, uden at man skulle have kontaktvask, altså med hånden og den der sådan, vaskehandske. Det er måske også bare mig, der godt kan lide bilplejeprodukter, men det duftede lækkert, og jeg synes, det var super lækkert at bruge. Skubben, den var til forvask, den var rigtig, rigtig lækker i forhold til noget af det, jeg tidligere har brugt. Den eneste, der sådan har kommet op på samme niveau i skubbekvalitet, det har været Maguires Snowfoam. Det var bare lækkert, så det kommer jeg til at bruge igen. Hvis du ikke gider at stå og bøvle med og vaske din bil med vaskehandske og det hele, så prøv det her. Det er super effektivt, i hvert fald til vedligeholdelsesvaskene. Og når man lige er kommet ind i rytmen, så tager det altså ikke længere tid end vaskehallen. Det vil være min påstand. Det er også, ja, jeg ved ikke, om man kan sige, det er billigere, fordi man skal selvfølgelig både købe en højtryksrenser og alt muligt, hvis man ikke har sådan en. Kittet, jeg har købt af de 3 produkter, det koster 499 kroner. Jeg har som sagt selv betalt det. Du skal søge lidt på Google, fordi priserne på bilplejeprodukter, det svinger sgu lige så meget som på bilforsikringer, så kig godt efter. 499 kroner, og de påstår i beskrivelsen, at der er til 25 vaske. Jeg er ikke helt sikker på, at det er sådan, men 25 vaske, lad os så bare sige 20 vaske for 500 kroner. Det synes jeg er en ok pris, og så er det meget hyggeligt. Så får man holdt lidt øje med sin bil, om der er nogle lakskader, man lige skal have rettet. Men hvis du slet ikke er til det, så kør vaskehallen. Det er fint. Det er jo ikke fordi, at det ødelægger bilen. Det riser bare lakken, men hvis man er ligeglad med det, og hvis man ikke ser det, så er det selvfølgelig 100 gange nemmere at køre i vaskehallen og lige drikke en cola, imens man har proppet 120 kroner i, eller meget, der nu skal have sådan en vaskehal. God fornøjelse derude.